byder jeg velkommen til Hansted Kloster, som er en af de historiske stiftelser i Danmark. Vi oplever i de her år lidt en renæssance, hvor vi forandrer boformen fra at være noget, hvor man er optaget i og er på fuld kost, til nu at være gode boliger, hvor man kan leve et aktivt liv som senior og være i et fællesskab, have et godt socialt fællesskab. Vi har været færdige et par år nu efter vores ombygning og er godt i gang. Og det vil jeg gerne love at vise jer. Og jeg synes, vi skal gå i kirkesalen og starte, hvor vi har et historisk rum. Værsgo, kom indenfor. Her har vi så vores kirkesal, vores historiske rum, som vi ikke har gjort noget ved her under moderniseringen. Vi har valgt at lade det stå, fordi vi synes, det fungerer som det er. Et dejligt rum. Herovre til højre har vi et portræt af Dorothea Hansdatter, som er Fundasens grundlægger. Dorothea Hansdatter var præstedatter fra Fyn, kom til Horsens og blev gift med en meget rige købmand, Anders Tonbo. De boede i et stort palæ inde på torvet i Horsens og havde så Hanstedgård hernede som sommerbolig. De fik 4 børn. Og de 3 af dem går hen og dør, og manden begynder at blive syg, og så håber de på ved at flytte ud på landet, at de kan forlænge hans liv. Så går det desværre ikke. Han dør, og året efter dør det 4. og sidste barn. Og så er hun alene med sin store formue. Men allerede inden manden dør, har de 2 talt om, at de ville bruge midler til at gøre godt med. Det var jo almindeligt der i pietismens tid, at man antog det at miste børn som Guds straf for noget, man måske ikke skulle have gjort. Så Dorothea Hansdatter førte det ud i livet og fik oprettet legater og fik oprettet en fondats for Hansted Hospital. Og derfor har vi det her dejlige sted i dag. Her har vi så vores nye etablerede hall, som er etableret i det gamle forstanderkontor, hvor der er brudt op igennem. Og det har så betydet, at der nu, nede i det, der var den oprindelige hall, er blevet en lille havestue, som er et fælles areal. Og tilsvarende er der en møbleret afsats ovenpå, som også er fælles areal. Og det er sådan, at det kan alle beboerne jo bruge. Oprindeligt er det her den gamle hovedindgang i det, der hospitalet blev bygget i 1800. Den bygning her blev bygget i 1860. Ja. Der var en gammel Skanderborgvej jo lige her. Ja, okay. Så det har været hovedindgangen. I dag er det haveindgang, eller udgang, om man vil. Hvordan er det med kælder under sådan en ejendom? Der er fuld kælder her i hele Vestfløjen, og det er udnyttet til alle mange fælles faciliteter, hobbyrum til motion og til der billiard og værksted dernede. Okay. Det kan vi gå ned og kigge. Ja. Og her er vi så i vores kælder, hvor flere af hobbyrummene er placeret på den ledige plads, der nu var hernede. Ind igennem her ud til parken med tørrestativer. Og her har vi PC-rum med 2 PC'er, der er koblet op på internettet. Og det er stillet bare frit til rådighed. Plads til at gå ned og benytte symaskinen. Og det er frit at låne bøger her. Man skal lige skrive op, at man har taget en bog. Og kan skrive igen, når man sætter den på plads. Men det er til fri rådighed det hele. Hvor mange lejligheder er det egentlig, der er her? I bygningen her er der 18 lejligheder, og over i den gamle skole er der 3 boliger plus Portnerboligen. Men kælderetagen her, den bliver så brugt af beboerne? Den bliver brugt af alle, både beboerne her for huset og også over for skolen. Det er jo et, selvom det er 2 bygninger. Så har vi de 3 hobbyrum her på stribe, hvor vi først har billiardrummet. Som jo også er helt frit tilgængelig, og forhåbentlig en gang med tiden et slyngelstue derinde, hvor der kan blive lidt for herrerne og hygge sig. Og her har vi jo så vores lille værksted, som også er til fri afbenyttelse, hvor der er værktøj, både noget af klosterets og beboernes eget, kan man sætte sig ned. Jeg ved ikke engang, hvad det er til. Alle må gå herned og bruge det, også det private værktøj. Det skal bare på plads, når man har lov til. Og her har vi så vores motionsrum. Igen et af de rum, en af de faciliteter, som stilles til rådighed for beboerne, hvor man kan gå ned og træne sig, styrketræne, holde sin krop ved lige, gå en tur, cykle en tur,
hvis man nu ikke lige har lyst til at komme ud om vinteren. Og apropos ud om vinteren, altså beliggenheden her er jo så fantastisk naturskønt. Så der må være muligheder for gåture. Der er masser af muligheder for gåture og cykleture, både i nære området, men også lidt længere væk. Altså parken er der jo til de små ture, og dem er der mange af beboerne, der går en tur i hver dag. Men også meget længere ture, nogen har cykler med og tager lidt længere omkring i det. Altså området er jo naturskønt, det er Østjylland. Her er så en af vores boliger, som i øjeblikket er ledig efter dødsfald. Og som I kan se, så er her god plads overalt, ingen dørtrin. Alle boliger er indrettet, så man kan blive boende, selvom man skulle gå hen og få et fysisk handicap. Boligen her har vinduer til 3 verdenshjørner, øst over mod kirken, syd ud i haven, og inde i soveværelset mod nord ud i selve gårdspladsen, så man kan følge med i, hvad der sker over det hele. Som I kan se, så er køkkenerne fint udstyret med ovn og komfur, køleskab og fryser, så man kan jo sagtens holde sig med kost i de perioder, hvor køkkenet er lukket, og i weekenderne, hvor man selv skal sørge for maden. Nej, Goddag Christian. Goddag. Så er jeg her med hele tv-holdet. Vil du snakke lidt med os nu? Ja, det kan jeg godt. Må vi komme ind til dig? Ja, det må jeg gerne. Men der er ikke ret meget at kigge. Nej, vi er blevet sent på den jo. Jamen, Når du tænker at kigge, du er også lige flyttet ind. Det er det gode ved det. Ja. Så du er sådan ved at komme på plads. Ja, jeg mangler min sofa. Ja, det gør du. Men vi kan sagtens kigge alligevel og snakke med dig. Det er jo det vigtigste. Ja. Hvordan har det så været at være her? Indtil nu har det været dejligt. Det må jeg indrømme. Det har Hvorfor valgte du sådan et sted? det var fordi, der er 2 gode grunde til. Jeg så det i avisen, og så var jeg en tur over og møde Ed Lund. Og det var et godt møde, og så vi, det omgivelserne. Og så var der nogen, der boede derovre hos mig, som kørte forbi og sagde, her kan det godt være bekendt at bo. Værsgo! Hej. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan man bor her, når man bor i længere tid. Vil du lige komme rundt? Ja, det kan du tro. Værsgo at komme indenfor. Tak. Så har vi jo forgangen her. Den er jo stor. Ja, det er dejligt. Med som plads også til nogle møbler herude. Ja. Og så bliver den ikke så træls at se på. Nej. Og jeg har mange bøger, så det er ret, man kan have en reol her også. Her bor du jo dejligt. Ja. Og du har udsigt ud til parken. Til parken, ja. Og det er jeg så glad for, at jeg har det kig. Hvordan er det at bo her på stedet? Det er dejligt, synes jeg. Jeg synes, der er noget trygt ved at bo så tæt op og ned af andre mennesker. Og jeg sætter meget stor pris på fællesskab og omsorg, men også, at man kan få lov at lukke sin dør ved sig selv, hvis man har brug for det. Ja, for det kan du jo. Det kan jeg, ja. Men fællesskabet, hvad indebærer det? Jamen, det er blandt andet, at vi spiser sammen nede i spisestuen. Og så har vi dannet en beboerforening, som jeg er formand for. Og vi holder møde hver anden torsdag. Og så har vi en lille andagt nede i vores egen lille kirke. Jeg ved ikke, om I har set den. Der har vi været nede. Ja. Og så har vi en litteraturgruppe, og der er nogen, der spiller bridge, og der er nogen, der går i kælderen og laver forskellige ting. Og så går vi stavgang og ser flok nogle gange.